Nå, det var den her undskyldning, man leder mig langt ude, mand. Ja, nu læser jeg op, ikke? Jeg, Benny Jensen, tidligere Brian Jensen, skal hermed på det kraftigste beklage og undskylde over for de tilstedeværende i salen, jeg måtte have skræmt gennem årene. Specielt skal jeg undskylde over for de mange traumatiserede børn og de familier, der sidenhen har været tynget af psykologregninger og bla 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 bla. Pis mig i lån. Der skulle der aldrig nogen, der har taget skade af at skide lidt i bukserne. Hey, hvad er klokken? Er der nogen af jer, der har ure på? Er der nogen, der har det ure? Hvad? 10-10? 10-10, mand. Ja, I kan lige så godt, de andre skal også ligge, fordi det er jo nu, vi skal stemme på Allan Simonsen, ikke? Det var det her musik, ikke? Og jeg har faktisk spillet den musik, ikke? Det ved jeg faktisk har med i Rolling Stones, ikke? Eller næsten, ikke? Jeg kunne ikke lige finde øvelokalet, så de tog ham den lille dværg i stedet for ham der Mick Jagger, ikke? Jeg ved ham der hele tiden.